så er jeg helt alene på øen. Der er ikke længere noget at frygte. Ingen kan gøre mig noget. Hvor jeg er træt. Jeg kunne sove. Og roligt. Der er kun én lille niggerbøj tilbage. I følger jo slet ikke med tiden, kære venner. Du kan komme med mig. Vi har vundet. One little niggerboy. Left all alone. Hvordan er det nu, det slutter? Åh, jo. Og så blev han gift. Jeg synes, at Hugo er her. Oh!